Hej alle sammen, og velkommen til Los Kanalers. Jeg har tænkt mig at lave sådan en lær mig at kende tag. Fordi jeg tænker, det er altid en god første video at starte med. Så lærer jeg mig at kende, så ved I, hvad den her kanal vil handle om. Så ved I lidt om mig, så ved I det. I ved, hvad jeg mener. Mit navn det er Cecilie. Jeg tænker sådan lidt, skal vi lige tage fulde navn med. Mit navn det er Cecilie Kielsgaard Clemens. Jeg har et Kielsgaard i midten, det er mit mellemnavn. Det er fra min fars side, og Clemens det er fra min mors side. Min kælenavn det er Sillepigen eller Clemens. Jeg har fødselsdag den 11. juli, og jeg er født i 97, det vil sige, at jeg er 19 år, selvom jeg har fortalt det her. Men jeg er 19 år og bliver 20 om cirka 2 måneder. Jeg blev født på Odense Universitetshospital, så jeg er født på Fyn. Født på Fyn, bor på Fyn og vil gerne væk på Fyn. Mit stjernetegn det er Krebs, så det vil sige, at jeg er sådan en lille følsom lille en. Jeg har sabbatår, jeg arbejder for min mor i en tøj- og en brugskunstbutik, så det er jo lige noget for mig, kan man sige. Jeg elsker forresten mit sabbatår. Det giver en mega meget tid til at være sammen med sine veninder, samtidig med at man arbejder, og man kan feste, og man kan gøre lige præcis, hvad man har lyst til i sin fucking fritid. Jeg er ikke sådan en skolemenneske, by the way. Jeg har tydeligvis brunt hår og brune øjne, så jeg er sådan rimelig brunette. Og mit hår det går lige til over brystet. Jeg er faktisk lige blevet klippet, eller ikke lige og lige, men i februar der blev jeg faktisk klippet, og jeg havde hår helt ned til numsen. Men jeg blev klippet, og jeg har overhovedet ikke fortrudt det, selvom jeg faktisk var overbevist om, at jeg ville fortryde det. Men jeg har ikke fortrudt det overhovedet. Så jeg er rigtig glad for min beslutning. Nej, jeg har ikke nogen piercinger, og heller ingen tatoveringer. Jeg har ikke engang huller i ørerne. Jeg er bare ikke typen, og jeg kan ikke lide tatoveringer særlig godt, og jeg kan heller ikke fuldstændig op til jer selv, om I skal have tatoveringer. Jeg synes, det er helt fedt, hvis I skal det. Men jeg kan bare ikke så godt lide tatoveringer. Personligt vil jeg heller ikke selv have nogen. Og piercinger, dem ser jeg egentlig også bare unødvendige. Jeg kan ikke rigtig se, hvorfor jeg skulle have dem. Jeg ved det ikke, de er bare unødvendige for mig, og jeg har ikke nogen piercinger eller tatoveringer. Det er en, der hedder Julia. I hvert fald af, hvad jeg kan huske. Jeg kan ikke huske fra dagplejen, men den, jeg kan huske, det er min veninde Julie, som jeg faktisk stadigvæk også ses med. Jeg gik til ballet, og det gik ikke så lang tid, før jeg stoppede med det. Sådan har det været med alle sport. Siden da også. Jeg er ikke et sportsmenneske, og jeg er heller ikke særlig god til at gå i fitness. Men det hænder da, men der går så også måneder imellem dem. Jeg tror, det har været Dubai, hvor det er, at min mor hun udstillede på en messe på et tidspunkt. Jeg var ikke særlig gammel. Men ja, Dubai, og det var skønt, og det er stadig på min bucket list, at jeg skal tilbage til Dubai. Jeg vil rigtig gerne tilbage, fordi jeg husker det kun som værende en sindssyg oplevelse. Jeg er ret sikker på, at min første koncert, det var sådan en torsdags gratis koncert inde i Odense. Men jeg ved ikke, om jeg tæller det som en koncert. Så den første koncert, jeg sådan rigtigt har været til, det var Justin Bieber-koncert. Da han var her første gang, da han var i Herning i Jyske Bankboksen, der var jeg deroppe sammen med min veninde Marie, hvor vi var rimelig grædefærdige, da vi så, at han kom på scenen. Vi kiggede på hinanden, og så begyndte vi ellers bare at hyle. Og ja, jeg har været belieber, og I ved godt, at once a believer, always a believer. Min yndlingsfilm, det er umuligt for mig at sige. Ærligt, jeg ved det ikke. Jeg elsker film, jeg elsker serier. Jeg elsker bare at se serier og film, og jeg er en kæmpe nørd med sådan nogle ting. Jeg har virkelig ikke en bestemt, men jeg kom lige forbi Love Don't Cost a Thing med Nick Cannon i går, og
Min plan er i hvert fald, at jeg skal se den igen i dag, og jeg har set den mange gange før. Og den er skøn. Jeg elsker bare sådan nogle teenage-film. Sådan nogle high school film og sådan nogle ting. The Duff er fucking god, og The Notebook, den går aldrig nogensinde galt. Den kan vi lige så godt bare få ud af verden. Det er Geordie Shore, og jeg ved, der er rigtig mange, der tænker, wow, okay, det er sygt mærkeligt. Og jeg følger jer med i alle fucking episoderne hver fucking onsdag. Jeps, det gør jeg. Og jeg har set alle sæsoner fuldt ud. Men ellers så elsker jeg Keeping Up With Kardashians. Det er også en sikker vinder. Hallo piger, I kan jo godt. I ved jo, hvad jeg mener. Så den. Og så elsker jeg også The Bachelor. Men jeg elsker også Prison Break. Altså, og Narcos. Nachos. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til, at mit tøj og min makeup, det er sådan rimelig meget lyserød, gammelrosa. Og det er også min yndlingsfarve. Det er så forskelligt fra, hvor jeg gerne, hvad jeg har lyst til, men sådan, altså sådan, jeg har virkelig ikke nogen bestemt yndlingsrestaurant. Jeg kan mega godt lide Mamas, jeg kan mega godt lide sushi, umashi, Odense. Jeg kan lide alt det der, elsker mad. Jeg må nok give den til Sarah, så skal vi ikke glemme min mors butik. Og det er faktisk den her blazer. Woo! Den her blazer er faktisk fra min mors butik. Jeg skal ikke bare springe videre. Jo. Lige nu føler jeg mig faktisk virkelig glad. Mest af alt, fordi jeg synes, at alting det sådan er i hvert fald på plads. Og jeg føler, at jeg er pisse ligeglad med, hvad alle andre de tænker om, jeg har startet den her YouTube-kanal. Og jeg synes, at jeg føler mig bare heldig, at jeg kan sidde og gøre det her. Jeg synes, det er vildt fedt, og jeg er så ligeglad med, hvad alle andre de siger til, at jeg har startet den her YouTube-kanal. Selvfølgelig vil der være folk, der dømmer en, og selvfølgelig er der folk, der synes, det er mærkeligt og underligt, altså alt muligt mærkeligt og underligt, same shit, ikke? Men selvfølgelig er der folk, der sidder og taler i krogene og synes, det er vildt mærkeligt, fordi de ikke har noget sådan til at gøre det. Og jeg er single as a motherfucking Pringle. Så hvis du er derude, så bare holler at me. Jeg er ikke normalt fan af ham, men jeg kan virkelig godt lide Lil Uzi Vert's nye sang Tour Life. Og så også Despacito. Despacito. Ja, jeg kan forresten ikke synge heller. Så det kommer vi ikke lige til at se i forløb i hvert fald. Så skal jeg have en sangcoach. Den her jakke. Så jeg viser jer det. Hey! Okay. Yndlingstøj lige på tiden bruger mega meget. De har jeans. De har sko. Ja, jeg vil gerne have børn. Og jeg vil gerne have 2 børn. Jeg vil gerne have en pige. Og jeg vil gerne have en dreng. Og jeg vil gerne have drengen først. Og jeg vil gerne have pigen bagefter. Ligesom min mor har med mig og min storebror. Ja, jeg vil gerne giftes. Så ja, der er ikke rigtig mere at sige. Jeg vil gerne giftes. Hvis jeg finder den rigtige. Jeg vil gerne starte noget selv. Præcis hvad det er, det har jeg faktisk ikke rigtig nogen idé om endnu. Men det skal nok også være noget inden for modeverdenen. Altså nu tænker jeg, at man må gerne drømme her. Så jeg vil jo sygt gerne bo i USA. Jeg har aldrig været der, men jeg har altid været sygt fascineret af USA. Og hvis I ser på min blog, så min beskrivelse også, at jeg elsker alt ved USA. Undtagen Trump. Jeg elsker bare. Jeg ved det ikke. Jeg kan godt lide menneskerne og sådan. Nu tænker jeg nok, du har aldrig været der, du ved ikke, hvordan det er. Men hvordan det ser ud for mig lige nu, så ja, så vil jeg gerne bo i USA. Og hvis nu vi ikke skal drømme, ikke? Så vil jeg da stadigvæk gerne blive boende i fucking kolde Danmark. Og jeg vil gerne bo i Aarhus. Jeg har familie i Aarhus. Min far han bor faktisk i Aarhus, og min faster bor i Aarhus, og mine bedsteforældre bor i Skanderborg. Jeg elsker Aarhus. Jeg synes, det er en fantastisk hyggelig by. Jeg elsker alt ved den. Jeg kan finde rundt over det hele, og det kan jeg bare ikke i København. Jeg elsker Aarhus, og jeg har altid gerne ville flytte derhen, hvis det var, at jeg ikke skulle til et andet land. The US, the States, the Hollywood, here I come. Jeg satser på det. Vi satser på det. Altså, jeg er sådan lidt ja, nej, ja, nej, ja, nej. Fordi på en måde, ja, så tror jeg på det. Men
på en måde nej, på grund af, at det er jo så bare udseende, man tager efter. Jeg ved, at man ikke bare skal sige, okay, fuck det, og de er ikke min type. Man skal helt klart tænke videre og give det en chance, hvis man føler, der er mulighed for at være noget. Ungdommen nogle dage. Det er skørt, og altså, jeg kan ikke finde rundt i det. Piger, jeg mener det virkelig fra hjertet af. Det kan godt være, at I sidder der og tænker, ej, jeg kan ikke få ham, og jeg vil mega gerne have ham. Men ærligt taler han fucking det værd. Ærligt taler han det værd, hvis det er, at han ikke er interesseret i dig. Nej, ærligt, det er han ikke. Og det ved jeg. Og uanset hvor latterligt det lyder, når jeg siger det, og uanset hvor lidt I tror på mig, så fucking tro på mig. Jeg ved, at jeg ved det rigtigt. Så tag det roligt, slap af, nyd jer selv, find jer selv. Jeg ved godt, at det er mega svært at finde ud af, hvad man er, og jeg ved godt, alt det der, jeg ved det. Bare tag det som noget, du skal igennem. Der er ikke rigtig andet at gøre, så bare vent til den rigtige kommer, og lad være med at tage en, hvis det er, at du ikke føler, at det er rigtigt. Ærligt talt, ikke? Lad nu være med at tænke for meget over tingene. Hvis det er en første date, hvis du har lyst til at kysse med ham, så kys med ham. Nej, seriøst ikke andet i det. Hvis du ved, at du kommer til at fortryde, at du kysser med ham, så lad være med at kysse med ham. Der er ikke rigtig noget det her. Altså, I ved jo, hvor jeres grænse den går. Lille mormor kysser, så det går sgu nok. Det var sidste spørgsmål, det der. Vi ses, venner. Jeg håber, I har nydt videoen. Og så håber jeg, I vil subscribe lige der. Og så med. Fortsæt følge med. Vi ses. Hej, og vi gør lige det lamme der. Hej.